Har du tænkt på, hvor magien i Elvendale kommer fra? For det har jeg. Det hele begynder med fire fantastiske elementvæsner. Den majestætiske ildløve og den snu jordrev. Den vise skildpadde og den venlige vinddrag. De er kilden til al elementmagien i Elvendale. Og elverne og jeg vil gøre alt for at beskytte dem. For faren lurer i skyggerne, og de bliver jagtet af en ældgammel ondskab. Noctura. Shadowworlds mørke heks, skjult fra Elvendale. Man skal igennem portalen for at se hendes mørke dimension. I 1000 år har hun tålmodigt lagt sine planer om hævn. Og nu har hendes ægle flagermus her hjulpet hende til at fange og slavebinde elementvæsnerne et af gangen. Vi prøvede at bekæmpe hende, men hun sugede kræfterne ud af os og tog dem selv. Og nu er Elvendale et mørkt og magiløst sted. Heldigvis fandt vi Lumia, den mystiske lysets vogter. En af de mægtigste elver, jeg har mødt i mit liv. Lumia vil vise os vej gennem den mørke portal. Og ind i Shadow World. Det bliver den hårdeste kamp for os nogensinde. Men vi må redde væsnerne og bringe magien tilbage til Elvendale. Hvad end der skal til.